En gang sidste år august, sidste år blev der nedsat en trivselskommission. Og formanden for den blev Rasmus Meyer, som er højskoleforstander på Krogerup, og en hel masse andet, og en skummel fortid i at være aktiv på, ja, fra du gik gymnasiet. Men det kan være, at du siger noget om det. Du har i hvert fald beskæftiget dig med det her, der er omkring det at indgå i fællesskaber, det dannende projekt, som Krogerup om nogen måske er rammen om i forhold til at lave deltagelse. Jeg er i hvert fald glad for, at du har sagt ja til at komme og gøre os klogere og indgå i en samtale med jer om, hvad er det egentlig, vi har med at gøre, når vi taler om trivsel, og hvad er det, at en trivselskrise, eller det, at vi skal undgå den, hvem handler det om, og hvad handler det om? Rasmus, tak fordi du kom, og scenen er din. Tak. Godmorgen. Som højskole, som der lige blev sagt, så er jeg til daglig højskoleforstander. Så det føles jo på mange måder helt trygt at starte med en sal, hvor man starter med at synge, og folk har tømmermænd. så er jeg ligesom at være hjemme. Og det er jo på mange måder en ubarmhjertig chance at få oplægget klokken 9 om morgenen, dagen efter festen. Men er der en, der kan det, så bør det være mig. Så tak for det. Og tak for turen til Sønderborg. Det ligger godt nok langt væk, når man bor i Humlebæk. Men så møder man sådan en vidunderlig flok, og så er det hele jo turen værd. Tak for invitationen. Som sagt, så hedder jeg Rasmus, og jeg er til daglig forstander på Krogerup Højskole. Og bare sådan kort om den chance, jeg plejer at sige om Krogerup, at op på Krogerup, det var jo Hal Koch, I ved, demokratitænkeren, som skrev, hvad er demokrati? Det var ham, der skrev, at demokratiet lever aldrig i kraft af love og paragrafer. Det lever i og ved levende mennesker. Og jeg plejer at sige om Krogerup, at vi laver højskole, det er oppe i spændet mellem Hal Koch, altså demokratitænkeren Hal Koch, og så teologen K. I. Løgstrup, I ved, det var ham. Man har aldrig at gøre med et andet menneske, uden at man bærer noget af det andet menneskes liv i sin hånd. Og så Greta Thunberg. Det er den trekant, vi forsøger at lave højskole. Og så har jeg også fået fornøjelsen af derudover at være formand for Trivselskommissionen. Og det er egentlig det, der kommer til at fylde lidt her i dag. Og man kan sige, at baggrunden for, at der blev nedsat en trivselskommission, det var jo, at det her spørgsmål om børn og unges trivsel, er jo et spørgsmål, der kommer til at fylde stadig mere i de seneste år. Og jeg tror, jeg havde selv fornøjelsen af at være en del af sådan et gruppearbejde, der blev lavet på Marienborg, da man sad og skulle lave et regeringsgrundlag. Så havde man inviteret alle landets partiledere, så havde man inviteret en række oplægsholdere til at komme og drøfte, hvad der egentlig for spil. Og jeg synes, det der var slående ved at være en del af det der gruppearbejde med landets partiledere, det var jo, at på kryds og tværs af rød og blå og by og land, så var der sådan en ægte optagethed af det her spørgsmål. Men der var også en fornemmelse af, hvad er det egentlig, vi er vidne til? Altså, hvordan skal vi forstå det her? Og jeg synes jo, det gode ved den kommission, jeg har fået fornøjelsen af at være formand for, det er jo, at uanset alder og egen og politisk ståsted, så kan man sige, at der er en ting, vi kan være enige om i det her samfund, så er det jo på en eller anden måde, at vi skal sende børn og unge godt i vej i tilværelsen. Og det gør jo, at det her det er en kommission, som jeg oplever, at der er en stor opbakning til og interesse for. Bare lige kort om baggrunden, så kan man sige, at baggrunden er, og det synes jeg er vigtigt at sige, at der er rigtig mange børn og unge, som trives i det her samfund. Og det tror jeg er vigtigt at huske på. Jeg tror ikke, der er nogen, der har tjent med, at vi fortæller en hel generation af børn og unge, at de har det skidt. Og jeg tror også, det er vigtigt, at vi husker på, at der er mange børn og unge, der har det godt, fordi jeg tror faktisk også, at de børn og unge, der har det godt, kan være med til at guide nogle af de svar, vi skal formulere i forhold til nogle af de børn og unge, der har det skidt.
Men det vi også oplever, det er jo, at der er en række undersøgelser, der viser, at det går den forkerte vej. Og det er jo derfor, at kommissionen er blevet sat på sagen. Og det, der grundlæggende er opgaven, det er at finde ud af, hvad er det, der er op og ned i det her? Hvordan skal vi forstå det her udfordringsbillede, og hvad stiller vi op med det? Sådan konkret om de aktiviteter, eller de opgaver, som kommissionen har, så kan man sige, at vi har sådan den brede almene gruppe fra 0 til 25 år. Altså, det er en stor opgave. Og samtidig synes jeg også, det er rigtigt at gribe det således an. Fordi det vi jo også kan se, det er, at det der sker i de helt tidlige og unge år, har også betydning for, hvad der sker i ungdommen og det tidlige voksenliv. Så jeg tror, det er rigtigt at gå til den her opgave med det der brede blik og sige, nu forholder vi os til gruppen fra 0 til 25 år. Nu er det første, vi skal, det er, at vi skal undersøge omfanget og konkludere på udfordringerne. Det skal jeg vende tilbage til om lidt, hvordan vi kommer til at gøre det. Så skal vi lave inddragende og debatskabende aktiviteter. Altså, vi skal være med til at understøtte, at der er en kvalificeret diskussion om de her spørgsmål. Og så er der fire temaer, som vi skal forholde os til. Og det ene er fællesskaber og relationer. Så er der noget om tidlig indsats og forebyggelse. Så handler der noget om livsmod og robusthed. Og så er det, som hedder det gode digitale liv i kommissoriet. Og på baggrund af det, så skal vi komme med en række anbefalinger i december 24 til, hvordan vi som samfund kan arbejde videre med de her ting. Hvem sidder med i den her kommission? Der sidder nogle unge, og nogle praktikere, og nogle videnspersoner, og nogle af dem vil I kende, og nogle af dem vil I måske ikke kende. Men det er ligesom os, der sidder rundt om bordet, og vi er godt supporteret af nogle søde folk fra Kulturministeriet, og fra Børne- og Undervisningsministeriet, og fra Finansministeriet. Og det spørgsmål, der rejser sig, når man smider det her slide op, det er jo, hvorfor lige jer? Hvorfor lige jer? Det kunne også være alle mulige andre. Og der plejer jeg at citere Kirkegaard, som har sagt om kommissioner. Nej, Kirkegaard, han har jo sagt et sted, det er ikke din skyld, men det er dit ansvar. Og sådan har jeg det også lidt med den her kommission, at det er ikke min skyld, hvem der sidder rundt om bordet, men det er mit ansvar, hvordan vi forvalter det. Og det, der ligger os meget på sinde som kommission, det er, at vi bilder os ikke ind. Der er ikke nogen af de 11, der sidder der, som bilder sig ind, at vi har svarene på de her udfordringer. Og derfor så er en helt afgørende del til det her kommissionsarbejde, det er jo at komme ud og fortælle om, hvad det er, vi laver, og gennemføre interessentmøder og alt muligt andet, og det skal jeg vende tilbage til. Det er bare for at sige, vi bilder os ikke ind, at vi, ligesom I ved, når der skal vælges en pave, og så pludselig så er der hvid røg, og så har vi svarene. Hvordan kommer vi til at arbejde med det? Hvad er det for nogle aktiviteter, der er? Jamen, noget af det, vi gør, det er, at vi holder interessentmøder, altså mødes med folk, der på den ene eller den anden måde har en aktie i den her diskussion. Vi er på turné rundt i landet og mødes med børn og unge og fagpersoner og andre praktikere, der arbejder med de her spørgsmål. Vi gennemfører løbende vidensworkshops med eksperter og fagpersoner på det her område, som byder ind med, hvad det er, de ser i forhold til de her problematikker. Vi har iværksat det, vi kalder en folkehøring, som man kan se inde på Trivselskommissionens hjemmeside, som er en åben invitation til alle praktikere i det her land til at byde ind. Og så har vi nedsat et børne-unge-panel, som skal være med til at kvalificere det her arbejde. Og så endelig foregår der også en række litteraturkortlægninger, som handler om at se, hvad er det egentlig for en forskning, der ligger på det her felt. Og hvordan kommer vi så til konkret at arbejde med de her spørgsmål? Og der vil jeg prøve at løbe jer igennem det, som har det sexede navn, fasemodellen. Det er en måde at prøve at bryde det ned. Og vi kommer til sådan at arbejde med de her ting i sådan en firefasemodel. Og man kan sige, at det vi kommer til i fase 1, det er at prøve at se, om vi som samfund kan komme en trivselsforståelse nærmere. Lige nu så bliver trivsel og mistrivsel brugt af de fleste til at forklare det meste. Og det er der ikke nogen, der er tjent med. Så noget af det, som vi kommer til at prøve på, det er at se, kan vi lave en definition, som kan være med til at guide, hvordan vi arbejder med børn og unge i det her samfund. Og jeg skal vende tilbage til dem lidt, hvad det er for en definition, men jeg tror, det som ligger os på sinde i kommissionen, det er, at vi skal finde en definition af trivsel, som ikke er, at man altid har det vildt godt. Trivsel er nok snarere, at man er i stand til at håndtere det, når man har det skidt. Og jeg tror, vi er nødt til at finde en måde at tale om de her ting på, hvor vi ikke kommer uden for virkeligheden,
men hvor vi anerkender, at det at være et menneske, sat i et samfund, være barn og ung og moderne, knytter også an til, eller kommer også med et eller andet ubehag. Men med det er det fælles anliggende at sætte børn og unge i stand til at håndtere det ubehag, som også er en del af tilværelsen. I fase 2, der skal vi prøve at komme med en status på børn og unges trivsel i det her samfund. Hvad er det egentlig for et udfordringsbillede, vi ser? Og der findes en fransk økonom, der hedder Piketty. Han siger, det er sjældent til de fattiges fordel at nægte at tælle. Og jeg tror, det samme gør sig egentlig gældende med trivsel. Jeg tror faktisk, vi har brug for at kunne måle på det og registrere det. Fordi hvis vi ikke gør det, hvem er det så, vi risikerer at overse? Så jeg tilhører ikke dem, der siger, at vi skal slet ikke måle på det, eller vi skal slet ikke monitorere det. Men det er klart, at vi er nødt til at spørge os selv, hvordan monitorerer vi, eller hvordan måler vi på det her på en meningsfuld måde. Så i fase 2 skal vi prøve på en eller anden måde at finde ud af, hvad er det for et udfordringsbillede? Hvad er det for en situation, vi som samfund er stillet i? Og den skal selvfølgelig, den del skal både pege på det, der er svært og vanskeligt, og som kalder på, at vi som samfund reagerer. Men den del skal altså også være med til at pege på, at der er faktisk, når vi kigger ned i tallene, rigtig, rigtig mange børn og unge, der lever sådan, hvad skal man sige, mundre og virksomme liv. Og det er bare vigtigt. Det er bare vigtigt, fordi den samtale, som lyder, at det her, det er generation mistrivsel, og det er der altså ikke nogen, der er tjent med. I fase 3, der skal vi prøve at kigge lidt på årsagerne, og det skal jeg sige noget mere om lidt. Men det er jo ikke sådan her, det er rigtigt, der er, måske kan man formulere det på den her måde, at det er rigtigt, der er noget, der er nyt og anderledes, og det er også det, vi skal prøve at finde ud af som kommission. Men der er altså også noget, vi ved en hel del om. Vi ved godt, hvad det er for nogle risikofaktorer, der driver det, man kan kalde den klassiske udsathed. Det ved vi godt. Vi ved også godt, hvad det er for nogle beskyttelsesfaktorer, som kan minimere den udsathed, som desværre har været en del af mange børn og unges liv igennem mange år. Men i fase 3 skal vi prøve på en eller anden måde at finde ud af, hvad er det for nogle beskyttelsesfaktorer, vi kan skrue op for, og hvad er det for nogle risikofaktorer, vi kan skrue ned for. Og det skal jeg prøve at sige noget mere om lidt. Og så endelig skal vi komme med nogle løsninger. Og hvis vi bare, jeg vil ikke sige så meget om, for jeg har lige sagt det, noget om trivselsforståelsen, men jeg tror, at der hvor vi kommer til nogenlunde at lande, eller lade os inspirere af, det er sådan en WHO-inspireret trivselsforståelse, som har sådan en mere positiv tilgang til trivsel, og ikke kun på fraværet af ubehag eller sygdom. Og jeg tror, jeg vil ikke trætte jer med det her, men jeg tror bare, at det, som jeg også sagde før, at jeg tror, at vi skal finde en måde at begribe trivsel, ikke alene som en fornemmelse af well-being, men snarere som en række forudsætninger, som gør en i stand til at håndtere, når tilværelsen bliver svær. Hvis vi kommer til status, så kan man prøve at sige, at der er jo sådan nogle nedslagspunkter, som man kan sige, det ved vi faktisk godt om status. Og jeg har lige sagt det før, at langt de fleste børn og unge i Danmark, de trives faktisk. Men vi ser også en tendens til, at flere børn og unge ikke trives. Og den tendens skyldes ligesom to ting. Den skyldes dels et fald blandt de børn og unge, som før i tiden havde høj trivsel, og så ses det som en stigning i bunden blandt den andel af børn og unge, som har lav trivsel. Vi kan også se, og det er vigtigt, synes jeg, at der er en betydelig social gradient til det her. Og hvorfor er det afgørende? Jo, det er jo fordi, i sådan nogle sammenhæng her, så er der altid en risiko for, at middelklassen kommer til at kolonisere diskussionen. I kender det, der er nogle dagsordner, som bare lettere fælder adgang til politikens spalter end andre. Og jeg tror, det er helt afgørende at forstå, at det er fortsat de små og de få og de udsatte, som slås med deres selvforhold og en psykisk mistrivsel i det her samfund i størst grad. Og så er det rigtigt, ja, så er der også noget nyt og anderledes på spil. Det, som man kunne kalde en ny sårbarhed eller en ny udsathed, som knytter an til nogle andre sociale grupper. Så kan vi også se, at udfordringer har et kønnet udtryk. Det er i høj grad de unge kvinder, som slås med selvforholdet. Vi kan se, at der ser en stigning i andelen af børn og unge med psykiske diagnoser. Og så kan vi også se, at det her ikke er et dansk fænomen, men det er et vestligt fænomen, som man oplever på tværs af de vestlige samfund. Og hvorfor er det afgørende? Jamen det er det jo, fordi at nogle gange, så kan man godt få en tilbøjelighed til i den offentlige samtale, at hvis vi bare fik lavet en
ny karakterskala, eller hvis vi bare fik gjort noget ved det der, så kunne vi løse det. Nej, vi er nødt til at anerkende, at der er nogle kulturelle makro, kulturelle og strukturelle makrotendenser, som river og flår i børn og unge i de her år. Og jeg har selv prøvet at formulere det på den her måde. Jeg tror, at det, der bliver opgaven for os, det er at formulere et dansk svar, som trækker på det bedste fra vores egen tradition på et vestligt fænomen. På årsager, inden jeg taler, ved at de har kæmpet meget med det her flight, men jeg håber, I kan se, det er et tandhjul. I forhold til den nye udsathed, så kan man spørge sig selv, hvad er det, der egentlig er på spil der, sådan i overordnede termer? Hvad er det, som driver den udvikling, vi ser? Og hvis man skulle pege på nogle nedslag, som vi i hvert fald kommer til at dykke ned i, så kan man sige, noget af det, vi kommer til at kigge på, det er, at det, som mange børn oplever, det er, børn og unge oplever de år, det er, at der er nogle nye og anderledes idealer på spil. Nogle af jer vil have læst Christian Hjortkjærs fremragende lille bog, Utilstrækkelig. Og hvad er det, han peger på der? Han siger, at i gamle dage, der var en masse regler, man skulle følge. I dag er der en masse idealer, som kan være svære at leve op til. Den danske nationalskjald, Tobias Rahim, han synger et sted, det er svært at forklare, når den drøm, man har, er større end den virkelighed, man har. Hvad er det, Christian Hjortkjær og Tobias Rahim peger på? Hal Koch, han siger faktisk også noget. Han siger, at det værste, der kan hænde et menneske, det er, når man kommer uden for virkeligheden. Altså, når man går og gør sig forestillinger om tilværelsen, som ingen tilværelse kan leve op til. Og jeg har det bare sådan, hvis Christian Hjortkjær og Tobias Rahim og Hal Koch er enige om noget, så er der en vis sandsynlighed for, at det er rigtigt. Hvad er det, de peger på hver især? Hvad de peger på? De siger, det er sådan set ikke den tilværelse, vi lever, der er strapasserende eller slidsom. Det er diskrepansen mellem den tilværelse, vi lever, og så forestillingen om, hvordan burde mit liv være. Der er noget omkring de der idealer, som er nyt og anderledes. Vi oplever også, at den der individualisering slår igennem på en ny og anderledes måde. Jeg synes, noget af det, som er slående, det er, at den der individualisering også slår igennem sådan i en praktisk virkelighed. Noget af det, vi kan se i tallene, det er, at der er stadig færre og færre børn, som kommer i hinandens hjem. Blandt de unge drenge er der rigtig mange af dem, som faktisk ikke har vennegrupper, men bare går hjem efter skole. Og individualiseringen slår selvfølgelig også igennem på sådan et makroniveau. Man kan også se, at den der nye optagethed af trivsel, måske på den ene side er god, men på den anden side også risikerer at smitte. At der er, det skal vi være opmærksom på, at trivsel er også en forventningskategori. Trivsel er en forventningskategori, og hvad betyder det? Jamen det betyder, at hvis der er en i talesættelse af, at det er svært at være barn og ung, så kan det også smitte af på ens eget selvforhold. Så er der noget omkring tempo. Noget af det, som Sifu og andre folk har peget på, at der er et tempo i tiden, som er accelereret af en teknologiudvikling. Der er noget omkring den der sådan patologisering og fokus på diagnoser i de her år. Jeg synes, det er meget... Jeg er egentlig ikke så bange for den der psykologisering, som nogen er bekymret for. Jeg er mere bange for den der sådan patologisering. Altså den der idé om, at vi går og forstår os selv med sådan sundhedsfaglige termer, det tror jeg er uhensigtsmæssigt. Så noget omkring politisk rammesætning. Hvad er det, vi tilbyder? Hvad er det for et liv, vi tilbyder børn og unge i vores daginstitutioner og vores grundskole og ungdomsuddannelse og videregående uddannelse? Der er noget omkring et forandret forældreskab. Jeg synes, det er ret interessant, at på mange måder så er forældreskabet aldrig været så kompetent, som det er nu, og det har heller aldrig været så usikkert. Og det sætter sig, tror jeg, for nogle børns vedkommende igennem som en usikkerhed i deres eget selvforhold. Og så er der nogle makroperspektiver. En generation af børn og unge, der vokser op i en kontekst med krig i Ukraine, klimakrise og andre usikkerhedsmomenter. Og rundt om det her, som måske accelererer alle de her bevægelser, er der så udbredelsen af sociale medier og smartphones. Hvor man kan sige, at der er to kurver, der ligesom korrelerer, og den ene er udbredelsen af sociale medier og smartphones, og den anden er det knæk, vi ser i de forskellige trivselskurver. Nå, og så kommer vi til løsninger, og så tænker jeg, at der bare er mulighed for at stille en masse spørgsmål, fordi hvad er løsningerne på de her ting? Hvad er løsningen på det her? Og jeg tror, hvis jeg sådan selv skal... Der mangler et nutidssæder, kan jeg se. Nå, hvad er det? Hvis jeg selv skulle formulere, hvad det er for en retning, svarene kommer til at pege i, så vil jeg sige, jeg tror, noget af det, der bliver afgørende i de her diskussioner, det er, at vi på en eller anden måde som samfund lykkes med at vriste den her diskussion om børn og unges trivsel fri af de der sundhedsfaglige discipliner, som lige nu har fået lov at kolonisere den her dagsorden.
Vi skal simpelthen have trukket den her diskussion ind i et landskab, hvor børn og unge, pædagoger, lærere, bibliotekarer, ledere i civilsamfundet, forældre, alle mulige rundt omkring børn og unge, kan komme på banen på en ny og anderledes måde. Fordi hvad er det, der sker, når vi bevæger os ind i det der sundhedsfaglige paradigme, hvor vi bruger sådan et sundhedsfaglige termer og diagnostisk sprog til at forstå det? Det er jo, at alle vi andre, som ikke er psykologer og psykiater, vi trækker os en lille smule. Og jeg tror, noget af det, der bliver opgaven i de kommende år, det er på en eller anden måde at få almengjort det sygeliggjorte. Vi skal simpelthen have trukket den her diskussion ind i et andet landskab, end der, hvor den befinder sig lige nu. Og det er også derfor, jeg er glad for at få lov at komme her, fordi det er jo sådan noget, I kan. Det er jo sådan noget, I kan. Og det, jeg også gerne vil sige her, det er, det her er ikke en kritik af, at der er nogle børn og unge, der bliver udredt og får en diagnose. Altså mit argument vil være, vi har brug for at styrke børne-unge-psykiatrien. Og der er en række børn, der har brug for en tidligere og bedre og mere koordineret indsats, end den de oplever nu. Men der er også en stor gruppe af børn, som ikke skal ind i det landskab, men skal trækkes ind i et landskab, hvor vi trækker på det bedste fra vores egen tradition. Civilsamfund, opdragelse, pædagogik, livsoplysning, fællesskaber, tydelige voksne, meningsfulde fællesskaber. Fordi vi ved, at det er helt afgørende for, at man kan have et sundt selvforhold. Og derfor tror jeg, en helt afgørende opgave for os i de her, for kommissionen, det er på en eller anden måde at vise en vej ud af den der blindgyde, som den her diskussion er havnet i. Det er det ene, jeg vil sige. Det andet, jeg vil sige, det er, vi kommer som kommission ikke til at komme med sådan en række sådan top-down anbefalinger. I har set andre kommissioner, hvor så kommer de, så bliver der holdt et pressemøde, og så er der en række anbefalinger til Christiansborg og regeringen. Og det kommer vi også til at gøre. Men jeg tror, det er helt afgørende at forstå, at hvis det her skal lade sig gøre, så vil noget af det være top-down, men der er også rigtig meget af det, der skal boble op fra neden. Det her lader sig simpelthen ikke løse oppe fra og ned. Jeg startede med at citere Hal Koch for at sige, at demokratiet lever aldrig i kraft af love og paragrafer, men i og ved levende mennesker. Det er jo lidt det samme, der gør sig gældende her. Den her diskussion lader sig ikke løse oppe fra og ned. Den er nødt til at leve i og ved levende mennesker, som træder et skridt ind i den diskussion og er med til at løse det. Og så det sidste, jeg vil sige, det er, jeg tror, det vi også har brug for i den her diskussion, det er, jeg synes nogle gange, der er sådan et, der spreder sig sådan et mismod, når man taler om de her ting. Og det forstår jeg godt, fordi det er også tunge sager. Men vi er også nødt til at insistere på, at ligesom generationerne før os har løst alle mulige svære udfordringer, så kan vi som generation godt løse den her udfordring. Altså vi har simpelthen brug for at få sådan lidt yes we can energi ind i den her diskussion. Fordi det andet, det er simpelthen, det fører os ikke nogen steder frem. Og derfor synes jeg også, det er så afgørende at holde fast i, at ja, der er en række børn og unge, der mistrives, og der er også for mange børn og unge, der mistrives. Men der er altså også rigtig, rigtig, rigtig mange børn og unge, som lever nogle fede børne- og ungeliv. Og hvorfor er det afgørende? Det er det jo, fordi det skal være med til at guide nogle af de svar, vi skal formulere for de børn og unge, der slås med at være til i tilværelsen. Det var ordene. Jeg håber, det gav jer en eller anden fornemmelse af, hvor vi er som kommission. Og nu havde jeg tænkt, at vi skulle gøre, ligesom på højskolen. Og hvad gør man på højskolen? Der har man lige halvandet minut med sidemanden eller kvinden, hvor man lige siger, hvad tog jeg med fra det her oplæg? Hvad har jeg lyst til at stille spørgsmål til? Hvad kunne jeg eventuelt have nogle kommentarer til? Så nu har I halvandet minut med sidemanden eller sidekvinden. Og en del af øvelsen er også, at hvis man nu sidder, og man kan vælge mellem at vende sig mod den sidemand eller kvinde, man kender, eller en, man ikke kender, så skal man vende sig mod den, man ikke kender. Halvandet minut. Det er fuldstændig ligesom at være på højskolen, det her. Ja. Nå, jeg tænker, kan man ikke bare stikke en lap i vejret, lige præsentere sig selv, og så stille et spørgsmål, eller komme med en kommentar, og så tager vi det derfra. Det eneste, der ikke må opstå, det er bare, at der ikke er nogen spørgsmål eller kommentarer, for det bliver så lange 25 minutter.
Godmorgen, Rasmus og alle de andre. Tak for et begavet indlæg. Tak. Nogle af tankerne herfra, det går på, at jeg er politiker, men jeg er også samtidig forstander på en special efterskole. Og vi har mødt hinanden, da Dr. Rego var forbi, ja, for ikke så længe siden. Men noget af det, jeg tænker på i kampen om velfærdsgoderne, der skal vi have en diagnose. Det er simpelthen hele grundlaget for overhovedet at få nogle af de retskrav, vi har legitim ret til. I den proces, så møder de elever, jeg har, de møder frem med deres forældre alle sammen en diagnose. Det er simpelthen et vilkår for at komme ind på efterskolen. I det fokus, der kigger man på alt det, eleven ikke kan. Og det er så velbeskrevet. Og det, vi skal gøre, det er at undgå at gå ud af den vej. Og i virkeligheden kigge på det, eleven kan. Så det er simpelthen en pædagogisk opgave. Og jeg mener helt grundlæggende, det er desværre, det kunne være også en af de arbejdshypoteser, som I kunne tage med ind. At det med at kigge på, at det i virkeligheden, at vi kommer til at behjertet årsager, og også en økonomisk årsager, og kigge den forkerte vej. Det er et sindssygt godt spørgsmål, eller en sindssygt god kommentar. Og, jeg havde fornøjelse af at være på KL's børne- og ungetopmøde, og der holdt jeg et indlæg om netop det spørgsmål, fordi jeg tror, det er helt... lad mig starte et andet sted. Jeg tror, det vi skal være opmærksom på, det er jo, vi skal bare lige gå meta på, hvorfor er det, vi ender med at sende så mange børn og unge til psykolog og psykiater? Det er jo også, tror jeg, fordi, at de mangler et sprog for at begribe sig selv, som ikke er et diagnostisk, sundhedsfagligt sprog. Og her kommer I altså ind i billedet. Fordi der er jo også et sprog, som knytter an til litteraturen og filosofien og pædagogikken og alt muligt andet, som også kan fortælle en noget om, hvad det vil sige at være et menneske. Men det er som om, at vi på en eller anden måde har mistet troen på, at det sprog kan være med til at guide et børne- og ungeliv, mens vi har fået enormt tro på, at det her sprog herovre kan være med til at guide det. Det er det ene, jeg vil sige. Det andet, jeg vil sige omkring diagnosen, det er, der er ikke et lovgivningsmæssigt ophæng, som tilsiger, at man skal have en diagnose for at få adgang til hjælp og støtte. Men der er en voldsom praksis ude i kommunerne for det. Og det er uhensigtsmæssigt. Det er uhensigtsmæssigt. Og jeg har selv nogle gange gået og overvejet, om vi har taget det værste fra almissesystemet. Altså, I ved, det system, hvor man ligesom med både en arke skulle fornedre sig selv for at få adgang til støtte og hjælp, som velfærdsstaten jo var et opgør med. Om vi har taget det værste fra almissesystemet og bygget ind i selve velfærdsstatens kerne. Sådan til der hele tiden er en ongoing diskussion om, hvor der er en incitament til at have det svært. Og det, jeg synes, når man kigger over landskabet, så synes jeg, det er det, jeg ser mange steder. Og det er uhensigtsmæssigt. Og jeg tror, vi er nødt til at have en diskussion med hinanden om, hvordan kan vi sikre børn og unge, forældre, adgang til hjælp, uden at den der forhandling går i gang. Fordi der er en omvendt incitamentstruktur i det der, som netop peger på, hvad der er i vejen, i stedet for, hvad kan du? Så det, jeg er helt enig. Og det, der også er med diagnoserne, skal man huske på, det er jo, at diagnoserne er jo per definition individfokuseret. De har ikke noget blik for fællesskabet. De er fokuseret. Og derfor tror jeg, vi er nødt til at have en snak med hinanden om det der. Ja. Tak for et spændende indlæg. Jeg tænker på, i forhold til, nu hørte vi også lidt omkring ChatGPT også, hvor meget det også kommer til at fylde i vores hverdag. Jeg tænker, at det jo, altså, det der, den der samtale, som forældre og børn har, og nu også nogle faglige personer og børn og unge har, den kommer også til at blive noget mindre, eftersom at man selv løser de problemer ved at gå ind og bruge ChatGPT. Det ser vi jo faktisk mange steder. Nogle steder er det kommet på på arbejdspladserne, at man i stedet for man taler sammen, man går ind og finder løsninger. Og det gør jo også, at der er nogle af de der ting mellemmenneskelige, bliver også rigtig svært, og især i forhold til børnene, fordi de selv går ind og finder løsninger på de der ting. Jeg tror, at det bibliotekerne også skal være med til, det er også at være med til at facilitere nogle flere, der hvor man arbejder også omkring forældrekompetencer. Altså, hvordan får man udviklet noget af det, hvor forældrene ikke er i tvivl om, hvordan de selv skal være med til at sætte retning, men også hjælpe deres børn, ikke mindst også i forhold til robusthed. Fordi det er jo rigtig nok meget handler om diagnoser, og nogle børn har det jo svært, altså, fordi de er født med nogle ting. Men der er også mange børn, hvor det faktisk også er rigtig vigtigt, også, at vi prøver at træne dem også til at være mere robuste, og allerede fra de er helt små, så de kan være med til at have den immunitet over for mange af de ting, de kommer, og de udfordringer, de kommer til at leve eller opleve rundt omkring i samfundet. Nu pludselig kommer der en krise med epidemi, så kommer der en krig, og der kommer mange forskellige ting, men
den immunitet er også rigtig vigtigt for børn også at have, hvis vi er i stand til som forældre og som samfund også, til også at hjælpe dem med at være mere, have en stærkere modstandskraft. Og det synes jeg også er rigtig vigtigt, også er noget af det, man også kan gøre, være med til også at facilitere noget mere af på bibliotekerne, som et både for faglige personale rundt omkring i kommunen, daginstitutioner og andre, men også for helt almindelige borgere, foredrag og andre ting, som jo sådan set også kan være med til at hjælpe med at være mere immun. Jeg vil bare lige gerne bruge et eksempel, og det ved jeg godt, jeg har taget lidt mere tid. Noget af det, jeg har oplevet faktisk, selvom nu har vi talt om, at socialt udsatte børn har, men hvis man nu siger på, hvor mange nogle af de udsatte børn i socialt udsatte har også nogle trivselsudfordringer, men i forhold til, hvad de også mange af dem møder, men noget af det, som de også med tiden er blevet stærkere af, og det, de i hvert fald også har oplevet mange steder, det er også, har talt nogle gange med skolelærer, der siger, at der er faktisk også rigtig mange af de socialt udsatte børn, de har også oparbejdet en immunitet, som gør, at de rent faktisk også er stort nok stærkere over for nogle af de der tendenser, vi har. Og der synes jeg også er rigtig vigtigt også at se, hvordan vi også skal blive lidt bedre også til, i forhold til at arbejde med robusthed. Ja, og jeg tror, det der er med robusthedsbegrebet, det er sådan lidt omdiskuteret. Jeg forstår, hvad du siger. Jeg tror, det, som jeg selv er lidt optaget af, det er et spørgsmål om det, man kunne kalde sådan karakterdannelse. Og jeg tror, man kan sige, i de seneste år, man kan sige, historisk, så har pendulet jo svinget mellem i skolesystemet selvudfoldelse og borgerdyder. Og så kan man se, i de seneste år, så er kompetencebegrebet kommet til at fylde helt utrolig meget i vores måde at tænke uddannelse. Men det, jeg selv er lidt optaget af, det er der ikke noget, der går forud for kompetencer og trivsel? Og hvad er det, der går forud for kompetencer og trivsel? Måske er det karakterdannelsen. Altså, og det som det fylder ikke så meget i vores måde at tale om dagtilbud og uddannelsestilbud, men jeg tror, at det der spørgsmål om karakterdannelse kunne godt være en måde at diskutere nogle af de her ting, fordi man kan sige, i det øjeblik, vi snakker om trivsel, så bevæger vi os meget hurtigt ind i sådan et psykologiseret landskab, som også knytter an til behandling. Men det øjeblik, vi begynder at snakke om karakterdannelse, så kommer pædagogikken til sin ret på en ny og anderledes måde. Og jeg tror, at vi en del af opgaven bliver ligesom, som jeg også prøvede at sige i mit oplæg, at trække den her diskussion ind i et landskab, hvor pædagogikken og livsoplysningen og opdragelsen og civilsamfundet kan komme til at spille en rolle i det her. Og der tror jeg, at karakterdannelse kunne være et begreb, som kunne være med til at bringe nogle andre professioner i spil på en ny og anderledes måde. Ja. Tak for et spændende oplæg. Jeg hedder Stine og kommer fra Gentofte Kommune, og i den her sammenhæng, hvor vi er samlet, der er særlig optaget af det, du fremhæver som de beskyttende faktorer, altså de ting, der kan styrke unges trivsel i forhold til fællesskaber og relationer. Det er der, jeg tænker, at bibliotekerne har en enestående mulighed for at bidrage ind i den her dagsorden med at tilbyde fællesskaber for alle unge. Det vi kan se i Gentofte, og det er måske også sådan i jeres kommuner, det er, at de børn og unge, der er udfordret eller presset på deres trivsel, de er i højere grad repræsenteret i de fællesskaber, der drejer sig omkring kunst og kultur. Og det er jo lige præcis os, så vi har mulighed for både at ramme dem, der har brug for noget ekstra, og dykke ned i den måske mest udslagsgivende beskyttende faktor, der er. Ja, og det tror jeg er helt afgørende. Altså, det er jo også et sted at trække, det, man kan sige, fællesskabets rolle. Kommer også til at være et tema, vi forholder os til i kommissionen, at man kan sige, den måske mest afgørende beskyttelsesfaktor i forhold til børn og unges trivsel eller mistrivsel eller selvforhold, det er jo, at man en del af et meningsfuldt fællesskab. Og jeg tror, det tror jeg jo også, altså hvis jeg bare sådan må sådan fabulere lidt, og det ved jeg ikke, hvordan vi kommer til at forholde os til i kommissionen, men nu citerede jeg Løgstrup i starten af oplægget. Løgstrup, han siger jo, at man, for at man kan have en sund relation til et andet menneske, så behøver man noget fælles tredje. Altså det, han siger ligesom, den relation, der skal være båret af relationen selv, den er svær. Og måske forholder det sig også sådan for os mennesker, at for at vi kan opleve at have et liv, som har en fylde eller en mening til sig, så behøver vi også en horisont eller noget mening til vores tilværelse.
Og hvor er det, man kan opnå det? Det kan man jo kun sammen med andre. Og derfor tror jeg, fællesskabets rolle og den der sådan, forankring af børn og unge i nogle fællesskaber, som kan være med til også at pege ud over dem selv, det tror jeg er en helt afgørende rolle for os. Og det er jo det modsatte af psykologi, fordi det handler om nogle andre professioner, der skal spille, og et civilsamfund, som skal revitaliseres og sådan noget. Ja. Heino Skorborg Iversen, jeg er politiker, og så er jeg SSB-konsulent, har arbejdet med børn og unge som lærer og skoleleder igennem 25-30 år. Hvorhenne? Syddjurs Kommune. Yes. Jeg er optaget af, du snakker om forældreskab, og jeg synes, vi har rigtig mange meget kompetente forældre. Men de oplever ikke helt, hvad deres børn oplever, når de sidder med telefonen. Vi ved, at børn fra 10-12 år, 10-15 år, de ser 320 videoer, små videoer om dagen. Men forældrene kigger ikke med. Men pokker kan vi få forældrene tættere på de her børn? Da jeg stod på lærerværelset og kiggede ud i skolegården, så kunne jeg godt se, hvem der kunne ødelægge en god leg, eller sparke bolden væk hele tiden. Og på samme måde, så kunne mine forældre kigge lidt med, hvad jeg lavede. Men hvordan pokker kan vi bringe forældrene på banen og kigge med på en eller anden måde? Hvis jeg åbner min TikTok, så er det jo ikke det samme som min søn i 8. klasse. Det lærte vi også i går. Nej, han ser jo noget helt andet. Ja, ikke? Men ja, hvordan får vi forældrene på banen i forhold til? De er nødt til at være med, tænker jeg. Camilla står dernede og skal holde oplæg om lidt, er det ikke rigtigt? Jeg tror næsten, at jeg vil sende stafetten videre til hende. Hun har skrevet en bog, som alle... Den ligger her. Jeg ved ikke, om man kan købe den. Nå. Men som jeg har skrevet den her opmærksomhedstyveriet, som jo er altså pligtlæsning. Pligtlæsning. Og I har forhåbentlig alle sammen læst den. Men jeg tror, Camilla kan sige noget klogere om det der, end jeg kan. Men det er jo rigtigt, der er jo en mærkelig diskrepans mellem, at vi er voldsomt optaget af, om den lokale fodboldtræner har en børneattest, ikke? Mens at vi uden at blinke slipper vores børn fri 5, 6, 7, 8, 9, 10, 10 timer om dagen i et univers, som er fuldstændig ureguleret. Og hvor porno og gaming og vold og alt muligt andet bare bliver eksponeret til dem, uden at vi har overhovedet nogen føling eller kontrol med det. Og jeg, jo mere jeg læser, og jo mere jeg hører, og jo flere kloge mennesker, der gæster kommissionen, jo mere radikaliseret bliver jeg for det her spørgsmål. Altså, at der er to kurver, der korrelerer, og den ene er udbredelsen af sociale medier og smartphones, og den anden er det der udfordrede selvforhold. Og jeg kan jo se, at der også på Christiansborg er en ægte optagethed af det her. Og det, som kan bekymre mig, det er, har vi de politiske redskaber i kassen, der gør, at vi kan banke den regulering igennem, som skal bankes igennem. Fordi jeg tror, et andet eksempel, hvor vi jo har flyttet os som samfund, det er jo rygning og alkohol. Og det har jo været sådan, der har været sådan en kombination af kulturforandringer og strukturelle greb på en og samme tid. Og det, som jeg synes er bekymrende her, det er, hvad er de strukturelle greb? Hvad er de strukturelle greb, som skal understøtte den kulturforandring, som er helt afgørende, som Camilla kommer og siger noget mere om lidt. Fordi men den lovgivning, der er lige nu, det bliver jo ikke overholdt. Altså, der er jo lovgivning omkring, hvilken aldersgruppe må tilgå hvad. Det er bare det rene vilde vesten. Og jeg tror selv, at der, hvor jeg bevæger mig hen, det er, at i forhold til de her ting, så synes jeg, at vi som samfund er nødt til at overveje, om vi ikke med fordel kunne anlægge et forsigtighedsprincip på de her spørgsmål. Og så sige, at vi har simpelthen sluppet noget løs, så vi ikke har nogen anelse om, hvordan det virker. Men alt tyder på, at det virker med en destruktiv kraft, som er meget, meget, meget uhensigtsmæssigt. Ja. Andre spørgsmål? Gitte Højmark Petersen fra Vejen Kommune, og jeg tilknyttede bibliotekerne. Det, jeg godt kunne tænke mig, at du satte nogle flere ord på, det er det her med at skabe rum, hvor de kan mødes faktisk. Vi oplever, vi er en geografisk stor kommune. Mange af børnene, de skal med bus hjem. Altså, de tager væk fra der, hvor de er i skole, der de går til fritidsaktiviteter. Ud og er alene ude i mindre landsbyer, eller de kører på deres knallert derud. Og så bliver biblioteket lige pludselig et rum, hvor du kan sidde og magt med din knallert, fordi det er selvbetjent, og der er åbent, så du kan komme ind. Vi er måske... det godt eller skidt, det er lidt tvivl om. Jeg er ikke sikker på, at det er der, du skal magt med din knallert. Okay, nej. Men de gør jo som sådan ikke noget forkert. Men vi magter faktisk ikke at rumme de her unge mennesker jo. Altså kommunalt. Hvad er det for nogle rum, vi kan skabe? For det er jo noget strukturelt. Altså, de er jo blevet samlet et sted.
men de bor et andet sted. Altså, jeg kan godt forstå, at de ikke mødes derhjemme, fordi de bor måske 30 km væk fra hinanden, men mødes i midten. Jeg ved faktisk ikke, hvad svaret er på det spørgsmål, fordi til alle tider har det jo været sådan, at folk boede geografisk spredt. Man kan sige, måske jævnført den diskussion, vi havde med hinanden, hvad er det kvalitativt nye? Jamen det kvalitativt nye er jo, at hvis man siger til, altså hvis man gerne vil være sikker på, at ens barn bliver ensom og isoleret, så skal man jo sige til vedkommende, gå ud på gaden og lege med de andre børn. Fordi så kan man være helt sikker på, at der er ikke nogen. Der er ikke nogen. Og det kan vi jo også se fra tallene, at det der børne-unge-liv, som foregik på gader og stræder, og hvor man mødtes med dem, man boede omkring og sådan noget, det er jo mange steder sært fraværende. Og hvorfor er det så sært fraværende? Det er jo fordi, at der er kommet skærme ind i børn og unges liv, som gør, at før i tiden, så kunne man godt underholde hinanden i en landsby, hvis man var en 6-7 stykker, der boede der, og nu er der bare ikke nogen. Så bare for at sige, det knytter lidt an til den diskussion, vi havde før. Det sagt, så har vi jo selvfølgelig også som samfund, hvis vi tror på, at det almene og det fælles og civilsamfundet og idrætten og kulturen kan spille en rolle i løsningen af det her, så er det jo klart, så må vi også som samfund spørge sig selv, er de rammer til stede, der gør, at det almene kan være med til at løse nogle af de udfordringer, som lige nu bliver løst på det specialiserede område. Og hvordan man gør det konkret, det er straks værre, og jeg ved slet ikke, hvordan man gør det i vejen. Men man er nødt til at stille sig selv det spørgsmål. Hvordan er det, vi på en eller anden måde laver det twist, hvor vi lader det almene spille en større rolle? Ja. Trine Madsen fra Assens Kommune. Er der lyd igennem? Det kommer nu. Hvis vi tager udgangspunkt i Christian Hjortkær og hans argument om, at vi er gået fra et forbudssamfund til et påbudssamfund. Og der også er et vis form, nu snakker vi noget en del organisatorisk, strukturelt her lige før. Men hvis vi også tager udgangspunkt i det individuelle, det du også siger, der skal komme indefra og boblende op, som jeg hører dig sige. Hvordan undgår vi så, at det bliver endnu et påbud? At det bliver endnu noget, der taler ind i det ideal, der i forvejen er, som der prøver at blive ledt op til? Så har jeg ikke forklaret mig tydeligt nok. Når jeg siger, at det skal komme nedefra, det jeg mener med det, er sådan set ikke, at det er sådan et individuelt ansvar for at løfte sig selv. Jeg tror meget, at hvis man tror, at den her trivselskrise lader sig løse oppefra og ned ved, at Christiansborg vedtager nogle love, så tror jeg, så kan vi ikke bevæge os fremad i den her diskussion. Altså, måden vi bevæger os fremad i den her diskussion, det er ved, at vi alle sammen, hver især, tænker, hvordan kan jeg bidrage til at skabe et samfund, hvor børn og unge lever med Grundtvigs ord, mundre og virksom liv på jord, ikke? Det er jo opgaven. Og jeg tror bare, det er jo ikke fordi, at jeg vil friholde Christiansborg for et ansvar. Ja, der kommer også til at være anbefalinger, der handler om, kunne vi lave en politisk rammesætning omkring børn og unge livet, som var anderledes end den er i dag? Der er en række steder, hvor jeg synes, det er uhensigtsmæssigt, den måde det foregår. Vi havde diskussion om diagnoser før. Man kan også diskutere klogskaben i den karakterskala, vi har. Man kan også spørge, er kompetencegrebet kommet til at fylde for meget nogle steder i forhold til andre ting. Der er masser af steder, hvor vi kommer til at pege på Christiansborg. Det jeg bare siger, det er med det her spørgsmål, som det er med demokratiet og den grønne omstilling, at hvis vi ikke hver især føler det der ansvar for at være med til at løfte den her hjem, så lader det sig ikke løse. Vi har simpelthen brug for lærere, pædagoger, bibliotekarer, fodboldtrænere og alle mulige andre, der også træder ind i den her diskussion og siger, hvordan er det, vi kan spille en rolle i det her? Og det var det, jeg prøvede at formulere. Ja. Tak. Hej, Pernille Schaltz, jeg er bibliotekschef i Herning. Jeg hørte en klog ungdomsforsker sige, at det, der er bibliotekernes opgave, det er at vise, at det normale er bredt i dag, fordi at det er blevet så svært at være, ligesom man skal være. Og det synes jeg er rigtigt. Og hun sagde, lav nogle fællesskaber, giv ungerne mulighed for at
at opleve med litteraturen, eksperimentere med kulturelle udtryk osv. Så jeg synes, hun har fuldstændig ret. Og det var sådan set en god forlængelse af det, du sagde lige før, og det her mere en kommentar til os selv i virkeligheden, det er, at vi skal jo i gang med at finde ud af, hvordan vi gør det. Og jeg tænker, at vi som væsen med rette kan arbejde sammen om det her, fordi det er jo, kan man sige, som du sagde, det er svært, hvordan vi gør det. Men det synes jeg, vi skal begynde at arbejde mere sammen om, og prøve at finde ud af, hvad er det, hvordan kan vi gøre det her, og hvordan kan vi, hvordan kan vi gøre indsatsen større. Så det var en opfordring til os selv i virkeligheden til at komme i gang med det, fordi det står i regeringsgrundlaget, at alle skal gøre det, men vi skal i gang med det. Men jeg tror helt sikkert, at I kan være med til at udvide det der normalitetsbegreb, som jo helt sikkert er under pres. Er det sjovt, at den der individualisering skulle jo på en eller anden måde pege på, at vi kunne blive endnu mere os selv, men den har på en eller anden måde også været med til at indsnævre normalitetsbegrebet. Det andet, som jeg tror, I også kan være med til, det er at give folk et sprog for, hvad vil det sige at være et menneske? Hvad vil det sige at være et menneske? Altså, der har vi jo historisk vendt os mod kunsten og kulturen og litteraturen, når vi skulle begribe os selv. Og der er det jo blevet sådan, og det er det, når jeg sådan siger, at jeg synes, de sundhedsfaglige discipliner har fået lov at kolonisere den her diskussion. Så noget af det, jeg mener med det, er, at de har på en eller anden måde været mod til, og hvad skal man sige, tage patent på, hvordan vi sprogliggør de udfordringer, der knytter an til det at være et menneske. Og det giver god mening for nogle børn og unge, som har brug for en diagnose, en udredning og en behandling, fordi det er det, der gør, at de overhovedet kan komme godt i vej. Det er ikke det, jeg diskuterer. Men der er altså også rigtig mange, som har brug for at få et sprog for at begribe sig selv, som ikke knytter an til et begrebsapparat, som er måske er anvendeligt i psykiatrien, men som slet ikke skal... Er brugbart til at forstå det almene. Ja. Og der har I en opgave. En vigtig opgave. Hej. Kan I høre mig alle sammen? Ja. Jeg hedder Tina Mesuidi, og jeg er politiker fra Albertslund. Jeg voksede op i Albertslund. Dejligt. Vidunderligt. A-Town, som vi kalder det. Ja, men jeg vil egentlig en kommentar, fordi at jeg arbejder selv i et frivilligcenter, og det repræsenterer mest den frivillige sociale sektor. Men jeg bliver jo også samtidig lidt ærgerlig, når jeg ser sådan en kommission, hvor at det frivillige sociale område slet ikke er repræsenteret, fordi vi arbejder jo med børn og unges trivsel og voksnes trivsel til hverdag. Og jeg synes, at vi tit tænker de her områder for snævert, sådan så man ikke sådan tænker det bredt. Altså jeg sidder jo sådan og tænker med det samme. Biblioteker og frivilligcentre ligner hinanden enormt meget. Vi arbejder meget med trivsel og fællesskaber. Hvorfor samarbejder vi ikke mere? Du nævner det selv, altså at blive bedre til at samarbejde. Men vi kunne gøre det i meget større grad, og så nå meget længere med den brobygning imellem områderne. Fordi at der er Red Barnet, Børn og Unge, Trivsel, Røde Kors og andre lokalforeninger, der arbejder med børn og unges trivsel. Kunne man ikke rykke nogle af dem ind på bibliotekerne, der hvor nogle af de børn og unge også mødes, som ikke trives? Så det var bare min kommentar. Og så vil jeg bare igen citere Søren Kierkegaard. Det er ikke min skyld, men det er mit ansvar. Altså, ja, kommissionen er jo, altså, og sådan vil det jo være, og sådan har det jo været med alle kommissioner, der er blevet nedsat til alle tidspunkter, at folk har med god ret spurgt, hvorfor dem, og hvorfor ikke nogen andre? Og det samme spørgsmål kan man jo stille her. Det, som jeg så bare synes er dejligt, det er, at hele vejen rundt om bordet i kommissionen, er der sådan en ægte nysgerrighed og optagethed på, hvordan er det, vi får en lang række stemmer, hvordan får vi lyttet til dem, hvordan kommer vi ud i landet og møder folk og sådan noget. Så det er bare for at sige, som jeg også sagde i starten, vi bilder os ikke ind, at vi sidder med alle svarene. Ja. Jeg ved godt, der er flere, der har markeret, men nu griber jeg lige ind, inden du får solgt min bog. Du har to af dem? Nå jo, men... Vi runder af. Vi kommer jo tilbage til den sidst. I gør det også ude i workshopene, men sidst på formiddagen, når Camilla kommer. Men Rasmus, noget af det, som I tager udgangspunkt i, og som vi også her har været rundt om, er, hvor går jeres anbefalinger hen? I regeringsgrundlaget, der står også, at man skal afdække, hvordan kunst og kultur kan bidrage til at løse tidens store kriser herunder.
klimakrise, naturkrise, velfærdskrise og trivselskrise. Det er så en anden kommission, men som ikke er nedsat nu. Men det er jo noget af det, I også rører ved, altså kulturens rolle. Jeg kom til at tænke på, da du nævnte Christian Hjortkær, i et af hans oplæg, der fortæller han om dansegulvet på højskolen. Og det, der sker, når Minds of 99, de synger alle fejler over tid. Skuffer over tid. Fejler også over tid, ja, men det er en anden diskussion. Men det, som du måske også berører her, hvad er det, der gør, at lyset lige pludselig tændes i de unges øjne over, at de hører, det er okay at skuffe, fordi vi fejler? Og det berører du måske i forhold til, at det er en forkert karakterskala, vi har. Gør vi det forkert i uddannelsessystemet? Hvor tæt kommer I til at gå på? Kan I gå ud og sige, om vi skal måske have en 13-skala, eller hvad det nu kunne være? Går I så konkret og går I ind? Jeg ved jo, at dit sekretariat sidder i Kulturministeriet, men der er også Undervisningsministeriet med. Det er tværsektuelt, I tænker. Ja, jamen, vi kommer til at gå meget tæt på nogle ting. Og der er også nogle ting, vi kommer til at berøre mere overordnet. Men ja, der kommer nogle meget konkrete anbefalinger, som godt kunne knytte an til spørgsmål som omkring karakterer, eller mål, eller eksamen og sådan noget. Ja, det kunne vi godt gøre. Og så vil jeg bare sige om Minds-teksten der. Fordi jeg kan godt lide Minds, og der knytter sig en sød historie til det, som jeg lige vil slutte af på. Som er, at da jeg gik på RUC, og det gjorde jeg, fordi jeg ikke havde snit til at komme ind på Københavns Universitet. Men det var også fint nok. Der skriver man i grupper derude. Og der kan jeg huske, der skrev jeg i gruppen med en fyr, der hed Bjørn. Sød fyr. Og en anden fyr, der hed Asger. Også en sød fyr. Og Asger, han ville hele tiden have, at Bjørn og jeg, vi skulle ind og høre hans band. Og Bjørn og jeg, vi var sådan, nej Asger, vi skal ikke ud og høre dit band. Det har vi sgu ikke. Det kommer ikke til at ske. Vi havde alt muligt andet vigtigt. Og i dag, der er Asger bassist i Minds. Og jeg står her i Sønderborg. Jeg ved ikke, om det var svar på noget som helst. Jeg synes bare, det er en sød historie, som man skal bare passe på med. Ja, nå. Det er jo et udmærket svar. Jeg har også gået på RUC. Jeg gjorde det nogle år før, men af samme årsag, som dig kan høre. Det sidste, som vi faktisk også har snakket om inden, det ligger i noget af det, som I også kredser om her, og som du måske kommer til at give skærmen skylden for, at de unge ikke kan gå ud på vejen, eller børnene, og lege med hinanden. Det er et spørgsmål om ikke, at den udvikling startede, før vi digitaliserede samfundet, og den institutionalisering, vi har lavet i, at børnene er nogle andre steder, end derhjemme. Nogle af jer spørger til i Varde, hvor man... nej, det var ikke Varde. Vejen. Går ind og laver sin knaller, men biblioteket som det tredje sted, det der sidste ikke-kommercielle sted, hvor man bare kan komme, er I også den kommission, der kan komme og sige, hey, skulle vi lige gentænke, hvordan det er, vi skaber rummet for det fællesskab, som måske er lidt mere frit, og som vi bare kan træde ind i, og det kunne biblioteket, kulturhuset, fritidssektoren, kultursektoren jo være et af løsene på, men det kræver at man strukturelt også understøtter det. Jeg tror i hvert fald, det vi kan forholde os til, det er, at nogle gange så siger folk, de der skoledage, de er blevet for lange. Vi har brug for noget mere fri leg, og at... Og der bare kan opstå noget spontant. Og der tror jeg bare, at erkendelsen er, at hvis vi bare forkorter skoledagene, så er alternativet altså ikke fri leg på vejen. Så er det mere tid bag skærmen. Og derfor tror jeg, at vi som samfund er nødt til at forholde os til, hvad er det egentlig, vi ønsker for med vores fritidsliv for den her generation af børn og unge. Fordi det er ikke givet, man kan sige, i gamle dage... Jeg sagde, at jeg selv var vokset op i Albertslund. Altså, det var fandme kedeligt at sidde derhjemme.
Altså det var sjovere at være i fodboldklubben eller nede på biblioteket eller et eller andet. Altså der var ligesom en push ud af hjemmet. I dag er det omvendt, og derfor tror jeg, vi er nødt til at stille os selv det spørgsmål. Hvad er det? Hvordan er det, vi understøtter, at der kommer noget kvalitet ind i det der fritidsliv? Fordi det giver ikke sig selv. Det giver ikke sig selv. Og der spiller bibliotekerne og civilsamfundet og kulturlivet og alt muligt en helt afgørende rolle. Og jeg tror, der hvor I også spiller en afgørende rolle, og det skal måske være det sidste, jeg siger, det er, jeg tror, at vi som samfund er nødt til at have et anliggende med den her generation af børn og unge, der rækker ud over, at de skal være kompetente, og de skal være i trivsel. Som jo lidt har været det anliggende, vi har haft med dem i de seneste år. Og jeg tror, hvordan kunne det anliggende se ud? Jamen det kunne handle om karakterdannelse, eller mening, eller fylde, eller horisont til ens tilværelse. Og der er det klart, hvis vi har et anliggende, der rækker ud over trivsel og kompetencer, så er det klart, så er der også nogle andre aktører, der skal på banen på en ny og anderledes måde. Tak. Giv dem en hånd.